Vi skal se på muligheden for at arbejde i et tekstdokument inde på Google Drive. Du åbner et tekstdokument, eller de kalder det for Google Docs, herinde ved at klikke her under Ny og så Google Docs. Når du kommer ind, jamen så vil du kunne se, at du har en masse muligheder, som du også har i andre tekstbehandlingsprogrammer. Der er de mest almindelige brugte, og jamen, så er der også mulighed for f.eks. at indsætte billeder eller links. Eller hvis man arbejder med i matematik, er der også mulighed for at sætte ligninger ind. Man kan også arbejde med tegninger, tabeller, fodnoter, sidehoveder og bogmærker og alle de ting, der nu er. Men der er også nogle andre ting, der er lidt smarte, fordi det er Googles værktøj, så det er også nemt at komme til at søge, når man sidder og arbejder herinde. Så hvis jeg nu har et ord her, som jeg gerne lige vil slå op, så kan jeg markere det, gå op under værktøj og klikke undersøg. Så vil jeg simpelthen lave en Google-søgning herude, og jeg vil så kunne læse lidt mere omkring, jamen, hvad handler det her egentlig om. Jeg kunne også sige, at jamen, jeg kunne godt tænke mig at sætte link ind her. Når jeg markerer det, så kan jeg klikke herop for at indsætte et link. Og fordi den kan allerede genkende, at det er et link, men andre gange, så kan det også godt være, at man skriver noget ind, som den så selv søger og finder et link frem til. Det kunne for eksempel være, det kunne være TV2. Og her kunne jeg godt tænke mig at sætte et link ind. Jamen, så laver den også en søgning her og finder noget frem, som kunne være relevant. Så sådan kan man også sætte links ind. Noget, jeg synes, der er rigtig smart, det er, at hvis du indsætter billeder, så har du mulighed for at uploade billeder og tage billeder med dit webcam. Du kan også gå ind og sige, at jeg har allerede nogle billeder til at ligge på mit Google Drive, som jeg gerne vil sætte ind. Men de har også en rigtig fin søgefunktion, hvor at alle billederne her er tilladt til at anvende og blive brugt. Det vil sige, at alle ophavsrettighederne de er i orden. Så hvis jeg nu går herind, og så søger jeg lige på hest, jamen så vil jeg få nogle forskellige billeder, hvor jeg kunne sige, jamen den der, den vil jeg gerne sætte ind. Og så kommer billedet lige om lidt. Sådan. Og jeg har mulighed for lige at gøre det lidt mindre. Jeg har også mulighed for at ombryde teksten, det vil sige, jeg vil også kunne sætte den herover ved siden af teksten, hvis jeg gerne vil. Så det var sådan lige en hurtig intro til et Google-dokument. Som du kan se, så er det jo et ganske almindeligt tekstbehandlingsprogram med forskellige muligheder. Så god fornøjelse med det.